I dag, der skal vi lave det mest originale nogensinde. Vi skal lave en Q&A. Vi lægger ud med et spørgsmål fra Villas, som spørger, hvor mange af dine subs er købt. Jeg svarer ikke på tekniske spørgsmål. Nej, der er ikke nogen af mine subs, der er købt. Det er fordi, at på et tidspunkt, så startede jeg sådan en trend her i Danmark, hvor man lagde stemme til Gullegris og kaldte det for Gullegris-parodier. Og det fik sådan 500.000 visninger og sådan noget. Åh, min bruder, vil du have en kop giftige kemikalier? Det er ikke lige nogle videoer, jeg er særlig stolt af, men det er derfor, jeg har fået så mange subscribers. De er ikke købt. Not the cap. Næste spørgsmål, det er fra Hjalte, som spørger, hvordan har du det med kun at være kendt for at have lavet Gullegris-parodier? Åh, min bruder. Åh, for fuck's sake, mand. Altså, det der er træls ved det, det er jo, at det er sandt. Jeg er ikke så glad for det, derfor min kanal den er kendt. Jeg vil hellere have, at den er kendt for mine special effects og sketches og sådan noget. Kæft, jeg får det lys lige i øjnene. Okay, vi har et spørgsmål fra MrMan.dk, som spørger, hvor høj er du? 2 meter. Så har vi Lukas, der spørger, hvad synes du om Rema 1000 har tilbud på vaniljegifler til 10 kroner? De normale gifler er bedre. Så har vi Alexander Thier, som spørger, hvad skostørrelse bruger du? Og det er faktisk et rigtig sjovt spørgsmål, fordi at ja, selvfølgelig matcher min skostørrelse med min højde. Jeg bruger 47, en tredjedel i sko, lige pt. Så har vi TNT GG2, som spørger, hvor mange år er du? 13. Jeg går i 9. klasse. Jeg er 13 år, men nogle gange er jeg også 15. Jeg er 15 år, men jeg bliver 16 her til sommer. Coconut Man spørger, kan du lide pølser? Den kan jo tolkes på mange forskellige måder. Hvis vi snakker om maden, så svarer ja. Hvis vi snakker om det andet, så svarer nej. Eva Clausen spørger, har du en kæreste eller en fløt? Nej, jeg kan bare lige sidde og spille Minecraft herhjemme. Marius Vesterskov spørger, hvad redigeringsprogram bruger du? Og hvor lang tid tager det dig at redigere en video, skråstrej sketch? Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg bruger Adobe After Effects til at lave sketches. Og så sådan nogle videoer her, der bruger jeg Vegas Pro 18. Og hvor lang tid det tager? En sketch, den plejer at tage en uge at redigere, hvis der er mange effekter. På sådan en normal video her, der bruger jeg 2-3 dage. Chris Draws spørger, tærte eller ostehaps? Ostehaps. Altså ostehaps, det giver den der nostalgiske fornemmelse, når du spiser det. Det er bare mwah. Kan vi lige få det til at regne med ostehaps? Ja, yeah, ja. Yeah. Det magter Hjalte sikkert ikke at redigere. Det regner med ostehaps. Wow. Ost versus peberfrugt. Altså ost, det er fucking frod. Og hvis I er uenige, så kan I hilse på mig. Så har vi et spørgsmål fra Ulfs Verden, og han spørger, hvorfor startede du på YouTube? For at lave damer. Nej. Det gør jeg simpelthen fordi, at det var sejt dengang. Der var sådan rigtig mange i min klasse, der lavede det, så tænkte jeg, så skal jeg skulle også være med på det. Jeg skulle da sjov nok. Jeg tog fejl. MidgetGamer03 spørger, hvem er din yndlings-YouTuber? Uha, altså i Danmark, der er det helt klart Nicky Topgaard. Jeg synes, han laver noget originalt content, og det mangler vi sgu på dansk YouTube. Så tak til Nicky for, at vi ikke alle sammen sidder og spiser gul mad i 24 timer. På engelsk YouTube, der er det sgu nok KSI. Jeg kan godt lide hans personlighed, og at han bare har været sig selv hele vejen igennem. Så har vi kogekone nummer 3, der spørger, hvad er det fedeste ved at være på YouTube? Det fedeste ved YouTube, det synes jeg er at lave videoer. Jeg kan godt lide at lave sketches især, fordi så får man sådan lidt fantasien til virkelighed. Og så selvfølgelig at få positiv respons fra jer derude. Så har vi Elina Winter, der spørger, hvor ser du dig selv om 10 år? Om 10 år, der har jeg 10 børn, og hold up. Det vil sige, at jeg skal være far næste år. Ved I hvad? Glem hvad jeg sagde. Jeg skal kraftedeme ikke have nogen børn. Lausen spørger, hvor mange gange på en uge er du cirka på McDonald's? Det er fandme et godt spørgsmål, men det er også rigtig nemt at besvare. Spiser det på daglig basis. Så der har I svaret, jeg spiser det simpelthen på daglig basis. Men det var simpelthen alle spørgsmålene for i dag. Husk at følge min Instagram, så kan det være, at du kan stille spørgsmål næste gang. Næste uge der skulle du meget gerne være en ny sketch, så se frem til det. Men like videoen, subscribe og se nogle af de andre videoer, der er på skærmen lige nu. Vi ses.